får mulighed for at drøfte, når de i dag mødes til landsmøde. Alternativet har den seneste periode været ramt af en række møgsager, som eksempelvis beskyldninger om sexchikane på sekretariatet, opfordring til deling af intime billeder og en sag om penge fra skattely. Meningsmålingerne de følger medlemstallets nedadgående kurve. Alternativet er gået fra 9,1% i november 2017 til nu 4,3% i seneste måling. Og så kan vi byde velkommen til dig, Emil Husted. Du er adjunkt på CBS, og du har faktisk lavet Ph.D.-afhandling om Alternativet. Nu hører vi her, at partiet har mistet de her 1240 medlemmer siden januar. Hvad tænker du er årsagen til det? Jamen, jeg tænker umiddelbart, at der kan være to årsager til det. Den ene kunne være det, man kunne kalde en politisk årsag, som skal ses i lyset af, at Alternativet har gennemgået en meget speciel udviklingshistorik, hvor normalt, når politiske partier vokser sig frem, så gør de igennem sådan en udvidelsesproces, hvor at spændet for, hvor mange interesser man kan repræsentere, hele tiden udvides. Alternativet er virkelig gået den anden vej ved at starte med ikke at have noget politisk program og være et parti for alle, som kan mærke, at noget nyt er på vej, og til at blive mere og mere specifikt, og i den proces har man formentlig udgrænset nogen. Eksempelvis, da man skulle beslutte, om man var for eller imod EU, eller da man skulle beslutte, hvilken statsministerkandidat man skulle pege på. Jamen, der var hele tiden ballade, der signalerede, at der var noget udgrænsning på vej her. Ja, så man ligesom blev nødt til at begynde at mene noget, når man nu kom i Folketinget, altså som var mere specifikt. Ja, det kan man sige, men på den anden side kan man også sige, at Alternativets politikprogram i dag er utrolig meget mere detaljeret og omfangsrigt end mange af de andre partier i Folketinget i virkeligheden. Og det tror jeg skyldes, at man er optaget af ikke at være blevet sit i bog som sådan et cirkusparti, der ikke har nogen... Men kan det lade sig gøre, altså at fortsætte med nogle af de her ting, altså når man nu er i Folketinget? Ja, altså på et eller andet tidspunkt, så når man jo en mur, tænker jeg, for hvor meget politik man egentlig kan udvikle inden for forskellige områder. Og man kan sige, det manifest, der hedder Det Næste Danmark, som Uffe har skrevet herop til landsmødet, jamen det kan jo i virkeligheden også ses som endnu en tilføjelse til det politiske program. Så mængden af politiske forslag vokser og vokser. Men er de i krise? Jeg ved ikke, om de som sådan er i krise, eller om de bare har fundet et mere naturligt leje, kan man sige. Der var en masse entusiasme omkring det til start med, og en masse folk læste deres egne personlige præferencer ind i partiet, uden at det nødvendigvis var den vej, partiet så ville ende med at gå. Nu kan man så sige, nu har partiet måske fundet det leje, som det normalt ellers ville ligge med. Ikke? Men altså, når vi ser på meningsmålingerne også, så hedder den 9,1% i november 2017 til 4,3%. Altså, det er jo... over en halvering. Ja. Altså, det kan jo... Altså, hvis det fortsætter den vej, jamen, så ender man jo helt ned omkring spærregrænsen. Ja, fuldstændig. Jamen, det er jo umuligt at forudse, hvad der kommer til at ske i politik, og særligt, når det har med Alternativet at gøre, gætter på. Men det er rigtigt, at det går klart den anden vej. Og man kan sige, en anden årsag til det er måske de her beskyldninger om topstyring, der har været på det seneste. Man kan sige, Alternativet blev funderet på sådan en ambition om at være bottom-up, og at det var medlemmerne, der var med i hele politikudviklingsprocessen. Men lige så snart man ramte realpolitiske virkelighed på Christiansborg, jamen, så skulle politik produceres mere hurtigt, og der var ikke nødvendigvis tid til at lave det bottom-up hele tiden. Så derfor så blev nogle af de her politikforslag lavet oppefra, og det tror jeg har desillusioneret rigtig mange medlemmer og vælgere i øvrigt. Men det leder så hen på det næste, som vi jo også kan se, det er, at når man adspørger folk, så er det 67% af vælgerne, de kender altså kun Uffe Elbæk fra det her parti. Hvor stort er problemet med det? Jamen, det er naturligvis et problem. Altså, der sidder masser af rigtig dygtige folk inde i Alternativet, også på Borgen, det er der slet ikke nogen tvivl om, men det er klart, at han rigtig langt hen ad vejen har været ansigtet udad til. Hans historik i dansk politik, hvor han blev gået som kulturminister osv., tror jeg har lavet et narrativ om, at han ligesom repræsenterede eller personificeret, kunne man måske sige, det at være noget andet på en eller anden måde. Og når man så blev en del af det etablerede politiske system, indgik kompromiser osv., jamen så er det måske sværere og sværere at opretholde ideen om, at man er personificeringen af det alternative. Så det, at han ligesom bliver associeret med Christiansborg, og han i øvrigt ikke har været så fremtrædende i mediebilledet på det seneste, er helt klart en udfordring. Det er der ikke nogen tvivl om. Ja, fordi han var også ude i starten og kaldte sig for, var det, jeg husker, ideologiske leder, og han var ikke partileder, han ville ikke som sådan deltage og noget. Han ville bare tegne de store billeder. Men kan det lade sig gøre, når man, som du siger nu, er et parti, der altså jo har mandater og skal stemme om de forskellige forslag i Folketinget? Nej, altså jeg tror netop, det er svært, ikke? Fordi man kan sige, det her med at ville udvikle politik bottom-up er en meget langsom proces, så der har helt klart været en tempoforskel i Alternativet, hvor at inde på Christiansborg går alting utrolig stærkt, ikke? Der står medier med mikrofonen op i hovedet på en, og man skal ned og sige noget i Folketingssalen osv. Hvor ude i lokalkredsen, ude i bevægelsen, der er der meget bedre tid, og ting går meget mere langsomt i og for sig. Så det er klart, at på en eller anden måde var benspændet måske for stort i forhold til den ambition, som Alternativet satte sig for med den her bottom-up-proces. Så Alternativet er simpelthen blevet mindre alternativt, eller hvad?
Jeg vil ikke sidde og vurdere, hvorvidt deres politik rent faktisk er mere eller mindre alternativ, men man kan sige, at der er i hvert fald noget omkring den organisatoriske form, som er mindre alternativ, fordi man er blevet mødt med en realpolitisk virkelighed. Når man læser det her manifest, som Uffe har skrevet, så tyder det på, at hans analyse er, at Alternativets problem er, at deres politik ikke har været alternativ nok, ikke har været ambitiøs nok. Så der er nogle meget ambitiøse forslag i det her manifest her, de her 38 forslag. Men i virkeligheden tror jeg også meget, at problemet netop handler om den her organisatoriske virkelighed, hvor rigtig mange medlemmer troede, at nu vil der endelig være et parti, som faktisk var en bevægelse. Og det tror jeg mere eller mindre har vist sig at være for svært i virkeligheden. Ikke? Hvor tror du, at Alternativet står, hvis vi nu sidder her igen om 10 år og snakker om det her parti? Jamen, var det så bare en døgnflue, eller var det... Nej, jeg tror ikke, det er en døgnflue, for jeg tror, at de formår at indtage den der position som et grønt parti, kan man sige. Ikke? Og så må de jo slås om stemmerne sammen med Enhedslisten og Radikale og SF. Så jeg tror egentlig mere, at de bare vil blive normalt i gåseøjne grønt parti på linje med de grønne partier, der findes i Tyskland eller i England. Men det er, som sagt, svært at spå. Ja, men nu skal der så om cirka et år skal der jo være folketingsvalg senest. Hvis vi nu forestiller os en situation, hvor at Mette Frederiksen, Socialdemokraterne, vinder, og de så skal Alternativet skal lægge stemmer til det her parlamentariske grundlag. Hvordan tænker du, at de så vil agere i sådan en situation? Jamen, jeg tror, de vil gå efter indflydelsen. Det ligger ligesom i deres DNA, at de gerne vil være et positivt modspil til de her udfordringer, der er. Det står også i deres oprindelige manifest. Så jeg tror helt klart, at de vil gå efter indflydelsen. Uffe har også selv tidligere sagt, at endemålet jo selvfølgelig er statsministerens kontor som sådan. Ikke? Så det er helt klart, at der er en anden ambition om at have indflydelse som sådan. Men altså, jeg tror også til gengæld, at erfaringerne fra SF selvfølgelig og deres historik lurer i baghovedet. Ikke? Så jeg tror, de vil gå til opgaven helt klart, men jeg tror også, det vil være svært. Og Emil Hustad, lige her til sidst, du har jo taget det her med. De printet ud, så fint her, det næste Danmark, altså Uffe Elbæks idékatalog her, som de jo blandt andet også skal snakke om i dag. Altså, hvad tænker du om det? Altså, nu har vi for eksempel nævnt det her forslag med, at man hver 10 år ligesom, skal kunne få sig en pause fra arbejde. Det lyder jo meget godt, men måske også lidt urealistisk, eller hvad? Det ved jeg ikke. Det måske, man kan sige, som jeg kan vurdere fra de sociale medier, er det i hvert fald noget af det, som rigtig stikker ud på rigtig mange folk. Ikke? Der er også det her med den 30 timers arbejdsuge, og der bliver luftet nogle idéer om borgerløn osv. Så som sagt, så tænker jeg, at den analyse fra Uffe Elbæk, der ligger i det her, er, at Alternativet har brug for at være mere politisk ambitiøst. Altså, som du ser det, er det godt, at man ligesom vender lidt tilbage til nogle af de her mere ideologiske forslag? Ja, det tror jeg helt sikkert kan appellere til nogen, men jeg tror, man glemmer på en eller anden måde, at der også ligger en anden form for organisatorisk krise i den udvikling, Alternativet har gennemgået. Og der tror jeg ikke, det at den politiske leder kommer med 38 nye politiske forslag nødvendigvis er løsningen. Måske er løsningen så, at der er nogle andre, der kommer med nogle forslag, eller hvad? Ja, jeg tænker, en anden løsning, man kunne gå på 2 ben, og en anden løsning på den organisatoriske udfordring kunne netop være at forsøge at genetablere begejstring omkring politikudvikling, igangsætte nogle nye politiske laboratorier, gentænke noget af det politiske program, i stedet for bare at tilføje flere politiske forslag. Emil Hustad, vi følger i hvert fald det her landsmøde her i weekenden her på News. Tak fordi du kom. Velkommen.